Her står jeg med en spade. Det er ikke sådan en, man graver i haven med. Det er en spade, som soldater benytter. Den kan også benyttes til at slå med. Og det var det, de blev brugt til den 8. december 1940, da danske nazister og dansk politi kom i slåskamp ved højskolehjemmet i Haderslev. Danmark var jo blevet besat af Tyskland den 9. april 1940, men den danske regering fungerede videre og sørgede for ro og orden for det danske område. Men det var nogen, som gerne ville fjerne den danske regering, og det var de danske nazister. De ønskede selv at danne regering, og de håbede så, at de kunne få den tyske besættelsesmagt til at støtte, at de dannede regering. Det var imidlertid nogle ting, som forhindrede det. Det var først og fremmest de samarbejdende demokratiske partier, som jo udgjorde det store flertal af den danske befolkning. Og politikerne havde vedtaget nogle love, som hæmmede DNSAP i deres kampagne mod regeringen. Og det var et forbud mod at gå i uniform og et forbud mod at demonstrere. Og de to ting stod i vejen for de danske nazisters kampagne for at komme til regeringsmagten. Og formålet med demonstrationen i Haderslev den 8. december 1940, det var at udstille, at politiet var magtesløst over for de danske nazister, når de optrådte mange i flok og i uniform og bevæbnet med spader. Derfor deltog der ca. 250 personer i spademarchen fra udkanten af Haderslev ind mod byens centrum til højskolehjemmet, hvor der skulle finde et offentligt mødested. Politiet er i første omgang håbløst underbemandet. Det er kun betjentene fra Haderslev, men de forsøger alligevel at standse demonstrationsmarchen i Lavgade ud for byens gamle rådhus. De er alt for få og bliver skubbet til side, og marchen fortsætter. Nazisternes march med spaderne. Men politiet finder sig ikke i at blive skubbet til side. Der bliver indkaldt forstærkninger fra nabopolitikredsene, og politimesteren i Haderslev henvender sig til kommandanten for de tyske styrker i Haderslev og får ham med på, at de tyske soldater skal holdes inde på kasernen i Haderslev, så de ikke kommer til at blande sig i politiets forsøg på at arrestere nazisterne. Og det lykkes, så det bliver et rent dansk opgør i det, det sidenhen blev betegnet som spadeslaget. Den næste fase i spadeslaget fandt sted kort efter, at det offentlige møde, som nazisterne havde indkaldt til på højskolehjemmet, var kommet i gang. Mens kaptajn Leum talte inde i højskolehjemmet mod den danske regering, så skete det, at SA'erne, altså dem, som gik med spaderne, stillede nogle vagtposter op, og de blev så forsøgt arresteret af politiet, men det kom til et større slagsmål, hvor politiet var så trængt, at de måtte trække pistolerne. Så skete det ikke videre i den omgang. Men da det offentlige møde så var forbi, så var politiet blevet så mange, at nu skulle det være. Og politiet kastede derfor tåregasgranater ind i gennem vinduerne til højskolehjemmet, og så kom alle SA'erne, altså dem, som havde var bevæbnet og uniformeret, ud, fordi det var ikke så rart at opholde sig inden længere. Men udenfor højskolehjemmet, der blev de så mødt af talstærk politi, som havde afspærret hele området og stod klar med deres knipler og med brandsprøjter. Og det var ikke så sjovt at blive sprøjtet våd der den 8. december, så
Det lykkedes faktisk på den måde politiet og arrestere alle de bevæbnede SA'er, de cirka 250 mand. De blev så ført til arresten i Haderslev og andre steder, hvor det så ellers skulle findes plads til dem. De blev så afhørt, og så dagen efter blev mange af dem løsladt, men da de løsladte så skulle gå hjem til rutebilstationen eller til jernbanestationen, så blev de generet af en samling af utilfredse danske borgere, som var godt og grundigt sure over den måde, nazisterne førte sig frem på. Den tyske besættelsesmagt greb så ind i retssystemet og pressede den danske regering til at give amnesti til alle, som havde deltaget i spadeslaget på nazistisk side. Og det gjorde så, at det ingen blev straffet, i hvert fald ikke i den omgang. Men kunne man ikke straffe nazisterne, så kunne man i hvert fald fra regeringens side give hæder til de betjente, som havde var blevet såret under spadeslaget, og som ellers havde gjort en god figur i forbindelse med spadeslaget. Så det gjorde man så, men alligevel var det for meget, det provokerede besættelsesmagten så meget, at det tvang, at man tvang justitsministeren til at gå af. Det var sådan i grove træk, hvad det skete i forbindelse med spadeslaget, men det er nu op til jer selv at dykke ned i de kilder, hovedsageligt jo fra politiet, som er bevaret og som fortæller langt mere i detaljer, hvad det egentlig var, det foregik. God fornøjelse.